Du lytter til Lyden af et bedre liv, men et sær afsnit, hvor jeg sidder her med astrofysiker Michael Linden Børnle. Det gør du, ja. Velkommen til, Michael. Tak. Og velkommen til mig, fordi det er jo derfor, at jeg har nogle nerver på i de her samtaler. Det er fordi, det er ikke på den måde mig, der interviewer dig. Vi interviewer lidt hinanden, ikke? Jo. Om astro noget. Ja, vi taler sammen. Ja. Så jeg håber, at du har hørt de to foregående, fordi så er der lidt mere sammenhæng i universet, ikke? Altså, man lige har der er en vis rækkefølge og en vis orden og den slags, ikke? Det er rigtigt. Det er det altså, ja. Det kommer vi ikke udenom. Mm. Men så, hvor er vi kommet til? Jamen, vi er nået til ringplaneten Saturn. Den seriøse Saturn. Mm. Siger du Saturn? Der er også noget med udtalen på de her Saturn. Vi siger Saturn. Saturn, ja. Saturn. Altså, der hvor det virkelig slår, det er, om du siger Uranus eller Uranus, ikke? Altså, jo. Og, men så, Uranus. Ja. Uranus. Ja. Og der er nogle uheldige betydninger på engelsk og sådan noget. Så. Er der det? Uranus? Nå, okay. Ej, den skulle jeg lige... Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Nej, men der er flere sjove historier med det. Fred nu være med det. Ja. Okay, men jeg synes, vi skal kaste os ud i det. Altså, Saturn er vel så... Det var så der, man kunne se til en gang, eller ikke? Jo, det kan man sige. Det er rigtigt. Det er jo den yderste af de klassiske planeter, altså dem, man kan se. Så det var den sidste med det blotte øje. Ja, det er jo alle planeterne indtil og med Saturn, altså Merkur, Venus, Mars og Jupiter, de har jo altid været på himlen, så man kan jo ikke, folk siger, hvornår bliver de opdaget? Jamen, det kan man ikke rigtig sige, for de har jo ligesom altid været der, og de har altid kunnet ses. Mens den første planet, der egentlig blev opdaget, det var Uranus. Så Uranus, Uranus, den skal vi snakke om. Vi skal snakke om Neptun, og så kan vi runde Pluto en kort kommentar. That's it. Det er det, der er planen for i dag. Ja. Skal vi sætte dig i gang med at snakke om Saturn, mere sådan de faktuelle beskrivende ting? Ja, det er fint. Kommer musikken her, som din søn har lavet. Vi linker til ham. Ja, Nikolaj, som har lavet Kamikaze Vildsvin, som han hedder på Spotify. Yes. Mm. Saturn. Saturn er jo ubetinget solsystemets mest smukke og imponerende planet, og det skyldes jo ikke mindst ringsystemet. Selv i en lille kikkert her fra jorden, så ser man Saturns ringsystem. Og det var sådan set Saturns ringsystem, der gør, at jeg sidder der, hvor jeg gør i dag, og arbejder med astronomi og rumforskning, fordi da jeg blev konfirmeret den 18. april 1982, så om aftenen, så skulle jeg jo afprøve en af mine gaver, som var en stjernekikker, som mine forældre havde givet mig. Og den første stjerne, der ligesom dukkede op der, da lyset begyndte at svinde ind, den så sådan lidt sjov ud, sådan nærmest lidt sekskantet, men så med lidt mere forstørrelse på, så lige pludselig kunne man se, at der var sådan en gul kugle med en ring rundt om. Og så, jeg vidste ikke ret meget om astronomi på det tidspunkt, men jeg vidste nok til, at det der, det er Saturn. Og det øjeblik, den 18. april 1982 kl. 21.30, så sagde det klik ind i mit hoved og sagde, det er simpelthen det, jeg skal bruge min tid på. Så Saturn har på den måde udstukket min livsbane, og på den måde være med til at forme min forestilling om, hvad jeg skulle bruge min tid og mit liv på. Ikke? Saturn er en gasplanet, ligesom Jupiter, den er lidt mindre. Og det sjove er, med Saturn, den har sådan en massefylde, som er så lav, at hvis man havde et tilstrækkeligt stort badekar, så kunne den flyde, så det kunne være noget af en badebold at have. Det, der er mest karakteristisk, det er selvfølgelig ringsystemet. Og ringen er fra kant til kant, i hvert fald den synlige del af ringen, næsten 300.000 kilometer. Det vil sige, at den kunne lige sådan smyttes ind mellem jorden og månen her. Så det er en stor ring. Den er meget tynd. Den er nogle steder, de fleste steder, den kunne måske kun 10 meter tyk. Nogle få steder op til nogle få kilometer. Så den er faktisk nærmest tyndere end et stykke papir, hvis man ser på tykkelsen i forhold til størrelsen. Og består mest af is, blandet op med noget støv og nogle småsten. Saturn er også rekordholderen med måner. Den har 82 kendte måner, så det er tre mere end Jupiter, der har 79 kendte måner. Den største måne, Titan, er større end Merkur, altså solsystemets mindste planet. Så hvis den kredser om solen i stedet for om Saturn, så vil det være en planet. Og den har som den eneste måne en tæt atmosfære. Faktisk er den halvanden gange tættere end Jordens, og indeholder masser af kulforbindelser, kulstofforbindelser, så formentlig så er
Saturns måne Titan et billede på, hvordan kemien var i forhold til livets udvikling her på jorden for flere milliarder år siden. Desuden har Saturn også andre interessante måner, som Enceladus, som også har et, måske flydende vand under overfladen, hvor der også kan være liv. Så selvom man ligger som en planet langt væk fra solen, så er der stadigvæk rigtig, rigtig meget aktivitet, som knytter sig sammen med ting, der er levende. Mm-hmm. Ja, tak. Alright, så ja. Tung og langsom, hørte jeg dig sige det? Vil du ikke sige, at Saturn er tung og langsom? Jo, det kan du jo sige. Den er tung. Den er ikke så tung som Jupiter, men altså den, fordi den ligger længere væk fra solen, så er den jo længere tid om at kredse om solen. Og det tager næsten 30 år for Saturn at komme en tur rundt om solen. Ja, det kommer jeg an på. Og så hvad med de her ringe? Ikke at jeg rigtig lige ved, hvad symbolikken er i det, men det er bare lidt nysgerrig på. Ringene. Ja, men ringene har jo været genstand for diskussion, og man har en forestilling om, at ringene i virkeligheden er blevet dannet ved, at en eller flere måner, eller noget, der kunne være blevet til måner, måske er blevet knust og blevet til det her ringsystem. Det kan være kometer, der er blevet indfanget. Nogle af de måner, som Saturn har, og det er karakteristisk for månerne i det ydre solsystem, at de bevæger sig retrograd, det vil sige, de bevæger sig den modsatte vej rundt om planeten, end alle andre. Og derfor er de formentlig blevet indfanget. Det vil sige, det er ikke objekter, der er blevet født sammen med planeten, men de er kommet som måske en komet, der er blevet indfanget, og så er kommet i kredsløb om det. Så der er en masse dynamik i det her måne-planetsystem, som er sådan, kan man sige, en form for mini-solsystem. Right. Mm. Jamen, så starter jeg på min fortolkning her, eller mig og astrologien. Mm. Så hvis man skulle sige noget til de der ringe, så ville det nok være rammerne. Rammerne og strukturerne, fordi Saturn er autoriteten. Saturn er den ældre, der vejleder ud for sin egen erfaring. Det er skriptet under os, hvis du ser på det i horoskopet. Det er vores knogler, det er vores fundamentale strukturer, som holder resten af os sammen. På den måde er det også den boks, vi lever i her, den materielle verden. Nej, helt klart med det materielle at gøre. Det er realiteten, det er reglerne, og hvem sætter reglerne, det gør? Forældrene. Forældrene betinger os til, hvordan vi tænker om verden, fordi de er vores ydre autoriteter, forældre eller omsorgspersoner, hvad man nu har haft om sig som barn. Det er de her autoriteter, som har vist dig, hvordan man gør tingene, ikke? Og så er det netop, som du siger, Saturn vender tilbage efter de her 29-30 år til det sted, hvor at den var, da vi blev født. Og det hedder, eller vi, på engelsk kalder man det Saturn Return. Måske kalder man det Saturn vender tilbage på dansk. Men i hvert fald, det her Saturn Return, det, når man bliver 29-30 år, så sker der noget helt særligt. Fordi indtil da har man faktisk ikke sin egen unikke form eller vej. Man gentager det, som man har lært som struktur. Altså alt det forældre. Også selvom man tænker, nej, jeg gør noget helt andet, så er det som 25 år, jeg gør noget helt andet end mine forældre, så er det stadigvæk en reaktion på det, de har lært dig. Du er stadig dybt betinget af det, du har lært. Og hvis du har haft en fin barndom, så kan det gå helt gnidningsfrit, du ved. Så er det ikke sikkert, det er noget problem. Altså, så du ved, bliver man bare gift med en, og man bliver ved med at være gift med hende i mange år frem. Så på den måde er det ikke sikkert, at du mærker det, hvis du faktisk har haft altså en rigtig god barndom i lige så høj grad, som hvis der har været nogle ting, som ikke har været godt, ikke? Så vil du især der ved dit Saturn Return omkring de 30 år, virkelig få nogle store skift af struktur i dit liv. Det er alvorligt, det er voksent, og det er faktisk et opgør med, hvad vi kan kalde vores karma. Så det er den her alvorsplanet Saturn, der ser os i øjnene og siger, kom nu, bevis nu, hvad du er værd. Gør nu noget ved dit liv. Ikke? Og så begår man typisk her omkring til Saturn Return en masse fejl, som kan lære en noget for resten af livet. Saturn er også her midten, altså eneboeren. Så når du ser på horoskopet, hvor Saturn er, så er det også et område, hvor at du må handle alene. Der er simpelthen noget, det er kun op til dig, om det her kommer til at ske. Og det er jo sådan lidt noget andet, end hvis man siger, nå, men altså bare overgive dig til livets flow. Der er Saturn jo, altså,
det repræsenterer meget mere, hvor du skal lægge dit hårde arbejde. Ikke? Og hvis du så gør det, så er der ingen konsekvens. Hvis du ikke gør det, så er der en anden konsekvens. Ikke? Og konsekvensen og vindingen ved, at du gør det hårde arbejde, det er, at du først og fremmest får din egen selvrespekt. Det er det vigtigste. At du bliver din egen autoritet, frem for at der er nogle andre, der var det. Ikke? Og hvis du ikke gør det, ja, så er det jo ikke en hemmelighed, at Saturn, som er associeret med tegnet stenbuk, det kan godt blive meget deprimeret. Fordi det er meget kedeligt at leve efter andres regler, udelukkende for dit liv, andres definition af, hvad der er succes, for eksempel. Ikke? Så de saturnske principper, hvis vi skulle sige noget om dem, så er det tid, det er definition, det er også begrænsning. Ikke? Fordi hvis du vil noget, så er der noget andet, du må sige nej til. Så det er det, vi bør, og det er din samvittighed, og det er også faktisk også dine maskuline forbilleder. Vi talte om maskulinitet i Mars, men altså, der er noget fare her i Saturn, typisk. Patriarken måske endda. Har jeg genfrugt alt for lang tid? Nå, jeg har lige på sidste ting. Er du med mig? Ja, selvfølgelig. Okay. Så det, Saturn er også, hvor vi kan indgå kontrakter. Fordi kontrakter er, det kan spare dig tid for det første, ikke? Der er den her resonans med tid. Og så tager alle parter et ansvar, når reglerne er lagt ud. Skriv under på det her dokument. Og så ved vi, så er der klarhed, ikke? Og accountability. Boom, det er sådan, det vi gør. Det er meget saturnsk med at lige lave en kontrakt. Altså det burde jeg måske have lavet med dig inden det her. Ja, det kunne man. Det er for sent nu. Der er for meget fisk i os, ja, tror jeg, til det. Simpelthen, det er gået fisk. Men altså, hvis jeg havde været mere sådan Saturn, så ville det være, okay, det er det her, vi skal under på. Hvad har vi tænkt os at lave i dag? Okay, så. Hvor er Saturn i mit horoskop? Åh, det skal jeg lige se en gang. Lad os lukke musikken. Min tid er for længst gået alligevel. Ja, men jeg vil bare lige slutte af med at sige, at det er, man kan godt blive lidt testet i det her område af horoskopet, hvor man har sin Saturn. Ikke? Man kan godt blive lidt testet i de sådan, altså, kan du bevare håbet på det her område? Forhåbentlig kan du. Og så udvikle en selvdisciplin. Fordi, ja, det sidste jeg lige vil sige, det er, at det er ret vigtigt, at man forstår, Saturn jo angår den højere orden. Og det er fordi, altså det er en ydre planet, ikke? Nu skal du lige sige ja eller nej. Ja. Okay, godt. Det er en ydre planet, så den angår helheden. Og så det er ikke kun dig, det her, det handler om. Er du ved selv at slå det op i din efemeris? Nej, det er en almanak. Det er ikke en efemeride. Ja. Så du kan ikke se, hvor Saturn stod, da du blev født? Nej. Men den stod i, surprise, vædderen. Der er simpelthen kø i vædderen der, ikke? Der er masser af vædder. Løven og vædderen, og der er ild og, ja, gang i. Og det er faktisk, altså, det vil sige, at den hæmmer også noget af den vædderenergi. Så det kunne faktisk være svaret på det, vi har talt om før, men om jeg spurgte til, om du havde modnet dig igennem årene, og sagde du, at det var faktisk forholdsvis velbalanceret med den der drift og utålmodigheden, og hvad der ellers kunne være i sådan en viljesfyldt vædderenergi. Men altså, Saturn hæmmer og holder tilbage, så derfor er der ligesom sådan noget, der helt vil gerne vide, og så er der samtidig også den her voksne, som lige siger, rolig nu, ja, altså, lige, ja, doser. Ikke? Og tænk netop på helheden. Det angår ikke kun dig selv. Nej. Så derfor er der også et vist arbejde med at træde ind i den her vedderrolle, faktisk jo. Ja. Men du er hjulpet af flere planeter til at gøre det. Ja, åbenbart. Så, så det burde ikke være det store. Nej. Nej. Så, okay, hvad siger du til alt det? Har du nogle kommentarer? Jamen altså, det giver meget god mening. Altså, for man kan sige netop det med en planet, som har et, det er jo alle de ydre planeter, Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun, har et ret stort system med både ringe og måner. Jupiters ringsystem er meget utydeligt, man kan nærmest ikke se det, man kan faktisk kun se det, hvis man flyver en rumsonde ud på den anden side af det, ikke? Men Saturns, okay, ring kan man se jo meget tydeligt, selv med en lille kikkert her fra jorden, ikke? Ja. Så det her med, at og det er jo en form for struktur og organisering, det her med at have sådan et ringsystem, ikke? Og man kan se, hvordan de mange måner, de vekselvirker. Nogle af dem kredser faktisk ind i ringsystemet og laver
strukturer i ringen og sådan noget. Så der er rigtig meget dynamik i Saturns system, okay, som på en eller anden måde er en form for organisering, kan man sige. Så system, organisering, administration, det kan du godt relatere til? Det kan man godt relatere til den måde, som vi ser Saturn, og det er et umådeligt komplekst system, og langt fra fuldt ud forstået, hvad der præcis foregår, og hvordan ringen er dannet. Altså hvis du skal have sådan et ord, undskyld, opryder det. Nej, det er fint. Nå, hvis du skal have sådan et ord for Saturn, og du er måske en ny til astrologi, og du bare ved, hvad er det? Så vil jeg sige sådan noget som karriere, faktisk. Okay. Og jeg ved godt, så er der jo mennesker, der ikke har en karriere, men så kan man se på, hvad er det, du vil ønske, du kunne opnå? Eller så hvad er det der? Det er fordi, det er forbundet med noget, der er virkelig svært. Mm. Det er virkelig hårdt. Det kræver meget flid at komme hertil, men når du så gør det, så er du imodvæk også bare. Og det, for dig er det jo i huset for undervisning. Jo, men det er sjovt, fordi hvis du sådan bad mig spontant om at sige et ord om Saturn, så er det jo smuk. Ej, det vil du være. Det bliver stenbukkene så glad for det er rigtigt nok. Fordi jeg synes jo, altså, det er, som jeg også sagde indledningsvis, måske nok den smukkeste planet i solsystemet, ikke? Fordi du har det her ringsystem, som gør, at den bare er sindssygt fascinerende. Altså, det er jo ikke noget, jeg lige normalt vil lægge til Saturn. Nej. Men altså stenbukken, stenbukken, som Saturn er associeret med, den er jo også typisk, den kan være meget, meget kreativ. Meget, altså, det er jo jord, så det er også, den har adgang til, til følelserne, faktisk. Altså, det var jo det, der ramte mig fuldstændig. Altså, det var jo det æstetikken i det. Mm. Det var jo ikke sådan det, fordi jeg vidste jo godt, det var Saturn, da jeg så den i min kikker der den 18. april 1982, kl. 21.30 om aftenen, ikke? Altså, men det var jo det at stå og se på Saturn med sin ring. Det var den æstetik, der ramte mig. Det var ikke selve altså de bagvedliggende fysiske diskussioner om ring og et eller andet, men det var bare sådan, wow, det her, det er sindssygt flot. Og hvad hedder det? Så det var det, der triggede mig. Så derfor tænker jeg umiddelbart, mit første tanke, når jeg taler om Saturn, det er skønhed, og hvor man siger, at det er normalt Venus, der får det, men her for mig er det Saturn, der er skønhed, og det at være smuk, og måske også fordi den er anderledes, ikke? Fordi den skiller sig ud, fordi den har ringen, hvor de andre planeter, det er bare i gåseøjne, bare kugler, ikke? Altså. Men så i hvert fald, så kunne jeg møde dig der, hvor man siger, at hvis du virkelig træder ind i det, som er hårdt, så er det jo virkelig det smukkeste af alt. Det er det jo. Ham der læreren, jeg talte om, som sagde med brillerne i forhold til Jupiter, han har også en god sætning med Saturn. Han hedder Michael D. Baker. I øvrigt, hvis man vil vide, hvem jeg sådan er inspireret af, så står det på min hjemmeside åbent og klart. Det er sådan det der med, at prøve ikke at reklamere for nogen, ikke? Og samtidig, at det er transparent, hvor man har oplysningerne fra. Så det har jeg skrevet inde på min hjemmeside. Men han siger, at det er Saturn er bevidsthedens struktur. Det er sådan en ret typisk ting egentlig at sige inden for evolutionær astrologi, at Saturn er bevidsthedens struktur. Det er jo også meget fint. Ikke? Det er jo meget afgørende, hvordan du er struktureret bevidsthedsmæssigt. Jo, det er jo en af de, kan man sige, helt grundlæggende store spørgsmål også, det er i virkeligheden, hvordan fungerer vores bevidsthed i det hele taget? Ja. Altså, fordi det er jo ikke noget, vi ved ret meget om. Nej. Altså det er jo noget, man har forsket i, og det er jo et tværfagligt område, fordi der er jo ikke nogen forskningsområder, der entydigt kan sige, hvordan fungerer bevidsthed. Altså det er jo, du kan ikke bare spørge en neurolog og sige, okay, hvad sker der op i hjernen? Nej. Eller du kan ikke spørge en fysiker, du kan ikke spørge en psykolog. Altså det er jo, fordi det er jo virkelig et område, der er utroligt bredt, og som tapper ned i grundlæggende set vores egen forsøg på at forstå os selv og den verden, vi er en del af. Yeah. Og meget tyder jo på, at bevidstheden i virkeligheden er en form for filter, som evolutionen har udviklet over mange, mange millioner år, med at vi egentlig kun er bevidste om de ting, der er relevante, for at du og jeg kan sidde og have den her samtale, så nytter det ikke noget, at vi er også samtidig skulle være bevidste om alle vores, hvad hedder det, nerveinformationer fra hele kroppen, fordi så vil vi simpelthen blive overvældet af information, så det, som bevidstheden egentlig gør, det er at virkelig filtrerer den information, der er relevant. Mm. Og hvad er det, der filtrerer den? Hvad er det, der bestemmer, hvad der er relevant? Ja, yeah. Det er Saturn. Det er så Saturn i astrologien. Det er ikke? Virkeligheden. Ja, men det er det. Men det er jo, så der mødes man jo i den her diskussion om, hvad bevidsthed egentlig er. Og det er jo også en overtagelse fra Jupiter, hvor der kom den her moralske kode,
Og så sagde jeg til hende, at nu træder det i kraft, og du er fyldt 30 år, så gør dog noget med dit liv. Mm. Så gift dig dog. Ja. Eller, tag dig sammen, ikke? Få dig det job. Ja. Start nu den virksomhed. Hvad end det er, man gør på det der skillepunkt i sit liv, så er det noget, der har det med at være meget definerende for resten af ens liv, uanset om man vil at blive det, eller om man lige tager et par skridt tilbage og gør det hele om. Mm. 5.000 gange. Havde du det godt sat on return? Jamen, så er lige at tænke på, hvad gjorde jeg da? Men du er jo også på vej, da man har jo to, sådan set. Det er jo bevares, ikke? Det er rigtigt, men altså... Så der kommer det? Igen, men hvor gammel er du? Jamen, jeg er... Ja, det må man gerne. Altså, jeg er 53, men jeg havde jo... Nej, så er der god tid til nu, til dit andet. Lang tid til nummer to, ikke? Men altså, den første, der er jo, det er jo 29,5 år, der går for at komme tilbage fra Saturn, ikke? Ja. Og det har så været i... Ja, hvad har det været? Jeg er født i 68 plus 30. Ja. Så 2018. Nej, super røv. 98, ikke? Ja, det er 90, så det får jeg også til. 98. 7, 8, 9. Det bliver 90'erne. Ja, i slutningen af 90'erne. Men kan du huske, hvad der skete der så? Jamen altså, jeg fik mit første barn, købte mit første hus. Klassisk. Altså, klassisk. Så. Det er en eller anden måde, man etablerer sig på og siger, nu er jeg her i verden, i virkeligheden, jeg tager noget ansvar. Og det kan man jo ikke, altså når det er så med at få børn, det løber man ikke lige fra det, men altså mange gange vil der være, hvis man begår nogle fejl, som man kan lære af. Altså, når man er forældre, så begår man fejl hele tiden. Godt nok. Så dem kan, det kan du også kende igen. Godt nok. Så vil vi ikke køre mere rundt i det. Nej, præcis. Skal vi ikke gå videre jo. Til den næste sjove planet, som er Uranus? Og, eller Uranus. Ja. Lad mig lige tænde for din søns musik her. Og så kører du på. Uranus er jo den første planet, der er blevet opdaget. Fordi de andre planeter, Merkur, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, de har været kendt siden oldtiden, og de har som altid været der, så man kan ikke sige, at de har været opdaget, men Uranus blev opdaget af den tyskfødte engelske astronom William Herschel i 1700-tallet ved et tilfælde, ved at han kiggede på stjernehimlen og så, der var en stjerne, som ikke burde være, hvor den skulle være, og kunne så efterhånden følge den her stjerne. Den flyttede sig, og bevægelsen gjorde så, at man kunne finde ud af, at det er faktisk en planet, som så endte med at blive solsystemets syvende planet. Og Uranus er på mange måder en kedelig planet. Og det blev jo særligt afsløret, da man for første og indtil videre eneste gang sendte en rumsonde forbi. Det var den amerikanske rumsonde Voyager 2, som sammen med sin kollega Voyager 1 var blevet sendt ud for at studere Jupiter og Saturn, og så viste sig, at man kunne få sendt Voyager 2 afsted med en kombination af Saturns tyngdekraft og korrekt manøvre, så den også kunne komme ud og besøge både Uranus og Neptun i en flyvning. Det er en situation, der kun opstår med 175,5 års mellemrum, at den her mulighed opstår. Så man kom forbi, og det var i 1986, at man så fik de første billeder, nærbilleder af Uranus, som her fra jorden bare ligner sådan en lille, meget sådan utydelig, grønlig skive, når man ser det selv i en stor kikkert. Og det sjove var, at man så kom ud til Uranus, så var det bare en grønlig skive, som bare var stor. Der var ingenting. Der var ingen stormvejr, der var ingenting. Det var en utrolig kedelig planet. Det, der er karakteristisk ved Uranus, det er, at dens rotationsakse, som den drejer om, den ligger ned, så man kan nærmest sige, at Uranus triller gennem solsystemet. Og det har selvfølgelig konsekvenser for vejrsystemer, og ja, der er stormvejr på Uranus, det ser man også, men det er bare ikke på samme niveau som andre planeter, særligt Jupiter, som måske den mest ekstreme. Uranus har også mange måner og et ringsystem, bare ikke lige så tydeligt, men det kan ikke ses i en kikkert her fra jorden, men det kan ses og blevet set af de rumsonder og de rumteleskoper, vi stadigvæk bruger i dag. Alright, er du færdig? Mm. Fordi jeg kan ikke vente mere. Jeg kan godt se, at du sidder og hopper på stedet. Ja. Okay, altså, skal vi tage det i rækkefølge? Nej, det tror jeg ikke. Det siger du selv. Tag det i rækkefølge. Sagde du ruller?
Ja, og det er jo ikke rigtigt, fordi altså, men med rotationsaksen, den nærmest ligger ned, så man kan sige, i stedet for, som for de fleste planeter, så hvor rotationsaksen, den står mere eller mindre lodret jorden, så den hælder 23,5 grad i forhold til banen om solen. Så den her, den ligger faktisk ned, så på den måde, så virker det som om, at planeten den nærmest ruller gennem solsystemet. Ja. Og det er karakteristisk, det skal vi lige have in mente, mm-hmm. når vi skal høre Muranus astrologisk. Og så, noget af det første, synes jeg, at det er nok hedeligt. Ja. Langt fra... Okay. Du er på afvej. Ja. Hvorfor skulle den være kedelig? Jamen, altså, det er nu, vi kommer til det sjove. Ja, men du skal okay. gøre din ting, og så kan vi tage slagsmålet okay. bagefter, ikke? Okay, hvis der er noget musik. Uranus. Eller Uranus. Ja. står kollektivt for nye idéer. Så når det handler om det kollektive, så er det jo altså, nye idéer, der bryder igennem samfundet. Revolutionære forandringer, og det vil sige, det er et brud med det, vi lige har hørt om Saturn. Om alt det konventionelle, alt det, der er etableret. Uranus er anti-establishment. Uranus vil skabe begivenheder, som chokerer et samfund. Men så det, der sker, det er, at det er jo sådan nogle opfindelser, som sidenhen bliver meget populære i samfundet, eller totalt accepteret, altså sådan noget som internettet, ikke? Eller computer og telefoner. Det er uranske opfindelser, det kunne aldrig nogensinde ske. Hvad er det her for noget? Det er revolutionerende, men så bliver det faktisk accepteret. Så det er ligesom en måde at se det kollektiv på, og hvis vi så taler om, hvordan det angår din unikke historie, for det gør de her ydre planeter også, så er det, når du bliver rørt af den energi, så er du nødt til at vende ryggen, du før kaldte din autoritet, og så bliver din egen autoritet. Det er det, der begejstrer mig så meget. Det er farvel, familie, sikkerhed, skole, alt det, som jeg, hvad end jeg regnede for en autoritet. Og så finde frihed fra det. Uranus handler om at blive libereret. Vi har jo stadigvæk brug for Saturn, ikke? Så det, der også er interessant ved Uranus og Saturn, det er, at de begge to er hersker i vandbæren. Hvis man har lært astrologi inden for nyere tid, så vil man typisk lære, at det er Uranus, der hersker i vandbæren, eller det, jeg kalder at være associeret med vandbæren. Og det er også det, jeg primært bruger. Men det er meget godt lige at vide, at de gamle dage, hvor man ikke havde fundet Uranus, så var det Saturn, der blev associeret med vandbæren. Og det kan man godt få en symbolik ud af, at vi har brug for begge dele. Vi har brug for, at der er en tryghed i den kontrol og rigiditet, der er i Saturn. Men samtidig så har vi brug for frihed og plads til de nye input, som Uranus kommer med. Så planeten Uranus handler om at blive skåret fra. Og det er ret vigtigt, fordi at i evolutionær astrologi, når vi ser på Uranus, så ser vi faktisk på vores karmiske traume. Så det her med at blive skåret fra, det kan gøre, at man bliver emotionelt afkoblet. Altså, det kommer sig af, at man vil gerne leve sit unikke liv, ikke? Og det, man, det virkelige selv. Så egentlig er det en selv, der siger, farvel til trygheden, farvel til konventionerne, men derfor giver det stadigvæk følelsen af at være uden for fællesskabet, altså man har stadigvæk en følelse af at blive fremmedgjort, når Uranus er aktiv, ikke? Og der skal man lige huske, at det egentlig var en selv, der afviste gruppen, men man kan godt, altså det er ret naturligt at føle den her fremmedgørelse overfor gruppen. Så, men det der virkelig er længslen i Uranus, det er uafhængighed. Og for at være uafhængig, så må der jo være noget andet. Man kan jo ikke bare stå der helt selv og sige, nu vil jeg være afhængig. Jeg vil så løsrive mig fra et eller andet og blive libereret, emanciperet fra et eller andet. Og det og rebelle for noget, ikke? Det er også en rebelsk energi. Og derfor er der er et fællesskab involveret, når vi taler en uransk historie. Eller i hvert fald, så handler det om at transcendere en kulturel, social programmering. Altså noget, vi har lært af alle de andre. Sådan så, at vi kan sige nej til det, og ja til noget af det måske. Ikke? Og udvikle det, der er os selv. Udvikle vores individualitet. Så man får lige at runde det der med... jeg synes, musik er meget høj. Jeg skruer lige lidt ned.
jeg er også lige ved at være færdig. For lige at runde det der med karmiske traumer, ikke? Så er det sådan i evolutionær astrologi, at Uranus er der, hvor her kunne du ikke trække vejret i tidligere liv. Du fik ikke luft for det her emne, og så skete der måske noget, som du blev meget overvældet over, og du blev altså traumatiseret. Og derfor er der, jeg vil sige to ting. Jeg vil sige, det er både, hvor du virkelig har brug for at få det ud, som du ikke fik luft for i det her liv, altså som du ikke fik luft for i tidligere liv, og så er det jo, kan det jo også godt være, at du skiller dig lidt ekstra ud på det her område, fordi du faktisk har erfaret et traume. Det kan være, at du er enormt akavet på det her område. Altså, det kan se helt forkert ud i andres øjne, fordi du har undergået noget, som var dybt sorgende for dig. Så, men i hvert fald, Uranus er der, hvor du er excentrisk, anderledes. Det er dit virkelige selv. Du er nødt til at tage din originalitet på dig. Og du vil også, når du ser det her i dit horoskop, så vil du sige, ja, det har jeg lyst til at gøre, uanset om nogen anerkender mig for det. Hvis du er moden til det, ikke også? Så er det noget, du, hvor du ikke tager andres betragtning. Det tager du ikke med. Altså, du har bare brug for at være dig på det område. Mm. Og så kan man jo godt komme til at støde nogen, så Uranus er også der, hvor du altså, kan ja, måske komme til at fornærme nogen andre. Ja. Hvad siger du til det? Jamen, altså, jeg sidder og tænker på, du adresserer det også lidt selv, ikke? Men det her med, at når man baserer de forklaringer, man har i forhold til astrologien og de fortolkninger og de fortællinger på det, man ser, og så man pludselig opdager noget nyt. Mm. Altså, hvordan det ændrer noget, ikke? Altså, du sagde selv det her med, at så har man så tidligere tilskrevet Saturn nogle af de her ting, men altså det her med at kunne rumme, at lige pludselig så opdager man en ny planet, ja, og så opdager man en mere, så kommer Uranus, og så ja, altså for mig så virker det sådan lidt altså, ja, men det er jo også på den måde fungerer naturvidenskaben jo også, at når vi gør nye opdagelser, så er vi jo også nødt til at producere og passe ind i det billede, vi har. Ikke? Nå, men så vil jeg spørge dig, hvad skete der dengang, man opdagede Uranus? Kan du huske årstallet? Det kan jeg ikke. Var det 1700? Nej, det var 1786. Ja, men var der ikke noget rimelig meget revolution, måske bare 10 år før? Altså, det var ikke det. 1776. Det der var, nej, Uranus er ikke så revolutionerende, det er Neptun. Det kan vi komme tilbage til, når vi taler om Neptun, fordi det var et gennembrud for, hvor man faktisk anvendte naturvidenskabelige metode til at finde en ny planet. Ikke? Okay. Ja. Men altså, så der, hvor jeg sidder og tænker, det er ligesom at det her, jeg måske godt forstå det, at man associerer det her med det sådan det nye og det underlige, for der kommer en ny ting til, som man ikke har set, og man har baseret. Og den ruller. Det er anderledes. Og den ruller, den er anderledes. Ikke? Altså det her med, at der kommer noget ind, som på en eller anden måde revolutionerer noget, som har været akkumuleret gennem tusinder år, og lige pludselig siger man, den forestilling, den holder ikke. Altså, men kan man, det kan man godt rumme eller akkommodere, ikke? Altså åbenbart. Ja. Og bruge på en måde. Ikke? Altså. Jeg synes, vi skal gå videre til Neptun. Ja. Siger du Neptun eller Neptun? Og det er et godt spørgsmål. Altså det eneste, jeg har et stærk følelse med, det er det der med Uranus i stedet for Uranus. Okay, jamen så. Men Neptun er Neptun. Nej, jeg tror, jeg siger Neptun faktisk. Ja, din tid er startet. Ja, tak. Ja, men Neptun, som vi så kalder den, er jo så den yderste af de otte planeter, vi har i vores solsystem. Og både Uranus og Neptun, de er cirka samme størrelse. De er omkring rundetal 50.000 km i diameter, og dermed sådan en cirka 4 gange større i diameter end jorden er. Og vi kalder begge planeter for iskæmper, fordi vi går ud fra, at de inderste inde består af en kerne af stenmateriale, og derudover en stor kappe af is, og derudover så en kappe af gas. Så derfor er de ikke gaskæmper som Jupiter og Saturn, der mest består af måske af en kerne af sten i midten, og så gas udenom. Neptun er interessant, fordi den er mere aktiv som med Uranus, så har den kun én gang været besøgt af en rumsonde, nemlig Voyager 2-rumsonden, som sammen med sin fætter Voyager 1 blev sendt ud for at studere Jupiter og Saturn, men så fik man omdirigeret Voyager 2 til også at flyve forbi Uranus. Det gjorde den i 1986, og så kom den forbi Neptun i 1989, hvor man var blevet meget skuffet over Uranus, fordi der var ingen aktivitet, der var ingen stormvejr, det var virkelig dødssygt at kigge på, så var Neptun jo en fantastisk oplevelse, fordi her så man stormvejr og skyer i atmosfæren,
Og hvor man jo virkelig undrer sig over, hvordan kan der være så meget aktivitet på en planet, der ligger så langt væk fra solen, og som jo altså dermed modtager langt mindre energi fra solen til at drive vejret. Men ikke desto mindre så man altså de her interessante stormvejr, skyformationer og så videre. Og det har man også set sidenhen, både på Uranus og Neptun ved hjælp af teleskoper på jorden. Så der er aktivitet på de her to kloder. Ligesom med Uranus har Neptun også et tyndt ringsystem og adskillige måner. Og den største måne, Triton, er på størrelse med en af vores, altså vores dværgplaneter, blandt andet Pluto. Og understøtter den forestilling om, at der har været en stor dynamik i det tidlige solsystem, hvor de her kloder altså er blevet kastet lidt rundt mellem hinanden, og nogle af de her planeter, der er blevet dannet med deres tyngdekraft, har indfanget andre kloder, som så er blevet til måner, herunder Triton, som kredser om Neptun. Alright. Ja, yeah. Are you happy with that? Absolut. Okay. Men så tror jeg bare, at vi lige tager den astrologiske, ikke? Jo, selvfølgelig. Sådan der. Neptun er eventyrsplaneten. Det er drømme. Det er mysticisme. Det er hengivelsen til det, som vi kun kan opfatte subtilt. Det er ophævelsen af grænser, fordi Neptun forbindes med det egoløse. Og det vil sige, at når Neptun rører ved noget, dit horoskop står tæt på en planet, eller har en markant placering, så tager den faktisk en stor del af definitionen ud af det. Så ja, det bliver sløret, ikke? Og det der er tilbage er følelser og sansninger, men ikke det substantielle. Så det er fordi, i mysticisme og spiritualitet, så er, jeg ved ikke, om man kan kalde det slutmålet, eller hovedkernen, er jo en forbundethed med alt og alle. At jeg er en del af det hele. Altså, og det hele er en del af mig. Så den mystiske erfaring er der, hvor vi mister egoet. Og det er det, Neptun repræsenterer. Der, hvor vi mister os selv. Og at miste sig selv kan jo være dejligt i forhold til kunst og en eller anden form for eufori, men det kan, altså rent menneskeligt, kan det jo også betyde, at man føler sig fortabt og bliver et offer. Og så er der også den her konnotation til barmhjertighed. Altså igen, når vi undersøger de her symbolikker, så er det både fra den ene og fra den anden side, så det er også, man er også den måske, der tager sig af offeret. Men noget, jeg synes, der er interessant, det er, hvis man har en identitet, som er meget neptunsk. Altså, jeg er den her barmhjertige, som gør alt for alle andre, ikke? Men egentlig, så er det relateret mere til, at man ikke har det så godt selv, eller at man har stor medlidenhed med sin egen situation. Hvis du har den her impuls til at ville redde nogen, så kan du vie hele dit liv til det. Lad os sige, du laver et eller andet projekt med en bestemt målgruppe. Men i sidste ende, så er det den her målgruppe, der forundrer dig, fordi du ikke har noget liv selv. Altså, du har ofret det hele for det her. Så på den måde hænger det lidt sammen, hvis den har en ikke så god funktion, Neptun, eller hvis den er dysfunktionel på en eller anden måde, så er der for meget barmhjertighed, for meget selvoffring. Men på den gode side, så er det jo, at man har meget, meget stor indfølelse og indlevelse med alle andre mennesker. Men fordi den indlevelse og den følelsesmæssige sansning, det er at mærke hele tiden, hvor andre mennesker er henne, så kan det give et behov for at flygte. Og det her, det er lidt tricky, fordi at en Neptun-placering er både, hvad man bliver inspireret af, altså for eksempel noget kunst, ikke? Du kan miste dig selv i et flow. Det er den sunde. Men det kan bare også forføre os. Og det kan gøre, at vi ikke kan se sandheden længere. Det kan gøre virkeligheden usynlig for os, faktisk. Så vi ikke kan skelne mellem, hvad der er virkeligt, og hvad der ikke er virkeligt. Og det, ja, kender jeg rigtig godt. Fordi det er jo fiskens planet. Det skal jeg også lige sige. Nu ser jeg Mars, fordi det er jo fisken.
fiskeplaneten, ikke også? Ja. Så det med at kunne skille mellem, hvad der er sandt og falsk, og have en meget sådan naiv holdning, og tro, man redder nogen, men i virkeligheden så er det sådan en smule sørgeligt for en selv, det kan jeg ikke indkende meget. Mm. Hvad siger du til alt det? Jamen altså, Neptun er jo en speciel planet, fordi den netop er den yderste. Så er der selvfølgelig Pluto, som vi kommer tilbage til her til sidst, ikke? Men altså, det markerer ligesom grænsen til det kendte. Og hvad hedder det? Og det er jo i hvert fald der, hvor man kan sige, man kan jo definere grænsen på vores solsystem på mange forskellige måder. Og en måde, det er at sige, at den yderste planet, dens bane, det er grænsen. Og der er Neptun jo, som det er lige nu, i hvert fald den yderste grænse. Og så det, der også er karakteristisk for Neptun, det er jo, at den er eksponent for naturvidenskabens sejr. Man udviklede med Isaac Newton værktøjerne til at kunne beskrive, hvordan himmellegemerne bevæger sig, og at man havde tyngde, den universelle gravitationslov, altså tyngdekraften, som Newton han fandt ud af at beskrive. Uranus blev opdaget ved et tilfælde. William Herschel opdagede bare Uranus ved at se, der er en stjerne på himlen, et sted, hvor der ikke burde være noget. Ikke? Så det var sådan rent tilfældigt. Men så ved de efterfølgende observationer af Uranus, så kan man så sige, at Uranus bevæger sig ikke helt sådan, som vi vil forvente, den bevæger sig. Og det man så gør, det er, at man rent faktisk går ind og med hjælp af de værktøjer, man så har fået gennem de her bevægelseslove og tyngdeloven, som Newton har lavet, at kan gå ind og sige, jamen vi kan forklare den måde, Uranus opfører sig på, ved at der er en planet, der ligger længere ude, som påvirker Uranus med sin tyngdekraft. Yes. Og så på den måde... Den gør dig weird. Ja, præcis. Ikke? Altså, den, nej, men altså, så går man ind ud fra det simpelthen, og forudsiger, det er sådan både en fransk og en engelsk astronom, der uafhængigt af hinanden, forudsiger, hvor man vil kunne se den her hypotetiske planet på himlen. Og der er så en tysker, der laver observationen, så i 1846, så opdager man så Neptun, men fordi man har forudsagt, den skulle være der. Så altså, det er jo sådan en stor sejr for naturvidenskaben, ved at man faktisk kan finde... Der bør være en planet her. Ikke? Altså, og den var usynlig, men kan du se det som noget symbolsk? Altså, det er usynlig. Men den er jo ikke synlig med det. Det er jo ikke fordi, det kræver et teleskop for at se den, ikke? Uranus kan faktisk, under helt optimale forhold, kan man, hvis man har et rigtig godt syn og har helt optimale forhold, kan man lige præcis skimte Uranus med det blotte øje. Men kan du se det der røgslør, der ligger i Neptun-symbolikken? Nej. Men både ja og nej, fordi den symbolik, der ligger i, at du løfter jo sløret i virkeligheden, ikke? Og du løfter sløret og viser, at den videnskab, man har udviklet, er i stand til at producere noget så spektakulært, som man kunne forudsige ikke bare eksistensen, men også den præcise position af en planet. Og det var virkelig det, der så... Det næste skridt derfra, det var selvfølgelig, så kan vi gøre det igen, og så gik jagten jo ind på den næste planet, som var Pluto. Jeg har glemt noget meget vigtigt, inden du nåede til Pluto. Jamen, jeg rejser tilbage igen til... Kan vi spole tilbage til faktisk Uranus? Ja, det kan vi sagtens. Jamen, jeg har glemt det, fordi det har jeg sådan glædet mig til at sige det i al den her tid. Okay. Og så glemmer jeg at sige det, fordi i dit horoskop, ikke også, du har Uranus i tredje hus. Og ved du, hvad det betyder? Nej. Det betyder, at du er et geni. Tak, tror jeg nok. Altså det kan det er det, jeg forstår ved det. Okay. Især helheden af det der geniale, og det her, at du kommer med nogle revolutionerende idéer, og kan formå at tænke på en anden måde. Altså det er fedt. Vi skal vide, hvem vi er i selskab med. Ja. Og nu ved I det, kære lytter, det er intet mindre end en geni. Det er jo altid godt at vide, ikke? Ja. Jeg kan ikke engang udtale dit navn. Altså, det går efterhånden meget godt, ikke? Ja. Ej, men så, det var bare vigtigt for mig at sige. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor du har Neptun. Det er en del af en længere historie med dig, tror jeg. Med den Neptun okay. Der. Det lyder ikke lovende. Nej, den tager vi lige. Ja, okay, det tager vi offline. En. Ja, nej, men altså, Neptun som fiskeplaneten, som jeg fortalte, så var vi at kigge på biler for tiden, ikke? Mm. Og den anden dag... i går, nu skal jeg lige være helt ærlig, går, ikke? Ja. Der sad jeg inde ved en bilforhandling og havde sagt ja, og havde givet mig et CPR-nummer og skrevet under og alt. På en bil, jeg overhovedet ikke havde råd til. Nej, det er bare for at illustrere Neptunsk naivitet. Okay.
at at man, altså det er også, jeg fik sagt, hvad jeg gjorde, men det er et kæmpe emne, og der er jo skrevet lange, lange bøger bare om, altså værpediter, om Neptun, ikke? Det, hvordan det egentlig er, at også tilbage til første tilstanden, og hvordan du tror, at alle er godhjertet, vi er alle sammen, så derfor regner man med, at det bare kan lykkes, hvis man offrer sig selv, ikke? Men det kan det ikke, fordi at, der er alle mulige andre planeter også, ikke? Der er alt muligt andet her i livet også. Men anyway, så blev det, der reddede mig, ikke? Det var, at jeg ikke kunne lide farven. Det var måske meget godt, ikke? Så sagde jeg sådan, ej, jeg er ikke sikker på det, fordi den der farve der, og så kom jeg, så kom jeg ud af aftalen, hvor da jeg så kom hjem og ligesom fandt ud af, hvad hedder det, I found my bearings, ikke? Ja, fandt ligesom ud af. Vi fik pejling på, hvor du egentlig var henne, ikke? Ja. Jeg har overhovedet ikke råd til at købe en ny fil. Jeg har også kun kontraktligt ansat, altså sådan en halvårs kontraktligt. Så. Nå, men det var bare for at give dig et neptunisk eksempel. Ja, ja. At altså, man skal virkelig lære at navigere inden for de jordiske grænser, det fysiske med Neptun. Giver det nogen som helst resonans til, hvad du ved, Neptun? Jamen altså, Neptun er jo måske også en form for en gatekeeper på en sjov måde. Netop det er jo, som jeg siger, med den største måne, Triton, som er jo en klode på cirka samme størrelse som Pluto, som er blevet indfanget af dens, og de der ydre planeter, det er jo sådan en egenskab af de her ydre planeter, det er, at de sådan ligesom har været en form for støvsuger for de her objekter, så de ikke kommet ind i det indre solsystem og lavet ballade derinde, ikke? Altså, så på den måde kan man sige, så er Uranus og Neptun, særligt Neptun, som er den yderste, vi taler om alt, hvad der ligger på den anden side, det er det, vi kalder transneptunske objekter. Ja, det handler om det transpersonlige astrologiske. Ja, præcis, ikke? Og det er altså igen, som jeg sagde før, det her med, hvordan definerer vi grænsen til solsystemet, ikke? Og det er jo en måde at definere grænsen på, ikke? Hvor er grænsen til det? Jamen altså, det kan efter du, Neptun? Der findes forskellige grænser. Eller efter Saturn? Du kan jo vælge at sige, nej, men altså, du kan jo vælge at sige, en grænse, det er der, hvor det er banen for den yderste planet, og det er så Neptuns bane, ikke? Okay. Så kan du også sige, at der er så på den anden side af Neptuns bane, der har du så det, der kaldes for Kuiperbæltet, som er en samling af større og mindre objekter, blandt andet de fleste af vores dværgplaneter her under Pluto, som ligger på den anden side af Neptuns bane. Meget længere væk, der har du så det, der hedder Oortskyen, som er en stor kugleformet sky af kometkerner, som indhylder hele vores planetsystem, ikke? Og det er nok måske virkelig den yderste grænse, men for at sætte nogle tal på, så opererer man med det, som vi kalder for en astronomisk enhed, og det er gennemsnitsafstanden mellem solen og jorden. Afstanden mellem solen og jorden er 150 millioner kilometer. Ja. Ja, så det vil sige, at det er en astronomisk enhed, det er... Og den måler man så udad? Så kan man så måle udad, så kan man sige, okay, så ligger Mars, ligger 1,5 astronomisk enhed væk, og Jupiter ligger godt 5 astronomisk enhed væk, osv. Uranus og Neptun ligger 20 og 30 astronomiske enheder væk. Ude omkring 50 astronomiske enheder, der har vi så den her Kuiperbæltet, 50.000, det vil sige 1.000 gange længere ude, der har du så den her Oortsky, som endnu... Hvad vil du sige med alt det? Det vil jeg sige med, det er, at virkeligheden så har, altså det som vi opfatter som solsystemet, det er jo, altså for det første er det jo en del af et kosmisk samspil, ikke? Og vi er ikke uafhængige af resten af det, der sker i Mælkevejen og i universet, ikke? Og at vores fysiske størrelse, som vi opfatter som planeterne, i virkeligheden bare er en lille del af det, som man kan sige, er solsystemet, ikke? Og hvor Merkur er den inderste, men hvor på nuværende tidspunkt, i hvert fald med mindre man diskuterer jo også, om der findes en 9. planet, der ligger meget længere ude, som er meget stor. Det har der været indikationer, ikke? Hvad hedder den nu? Ja, men der er fundet en eller anden. Jo, men altså man har fundet nogle indikationer på, at der kunne være sådan en 9. planet, fordi man kan se på, hvordan nogle af de her Kuiperbælteobjekter, de opfører sig. Noget hiver i dem med deres tyngdekraft, ikke? Og det er egentlig bare at prøve på at sige, det er, at det er jo ikke et statisk system, og hvis man baserer sin fortolkning på konsekvenserne for menneskers personlighed på noget, som er bygget op på en bestemt måde, og det systemet så viser sig at være forkert, så skal man revidere det. Ikke? Må jeg sige noget der? Det må du meget gerne. Vi bliver jo klogere, og det gør vi jo med Uranus. Ja. Ikke? Og med Neptun. Jamen Neptun, der kom jo altså rigtig meget sådan med altså hele det psykologiske og humanistiske kom ind. Så på den måde, så kan man jo læse om, hvad der sker samtidig med, at en planet bliver opdaget, at så er der en særlig strømning. Det vil jo sige, at vi er klar til den information. Så var vi meget klogere eller meget mere bevidste, så kunne vi måske rumme mange flere
af de her figurer i vores liv, ikke? Men lige nu så er det der, vi er. Men altså, Pluto er en kæmpe deal. Kæmpe, kæmpe deal i astrologien. Og jeg tror, det faktisk er i alle astrologiske retninger. Bortset fra de traditionelle, som kun bruger de 10. Er det ikke 10? 10 traditionelle planeter. 7 traditionelle. Altså, traditionelle planeter, der har du så kun 7 plus jorden, ikke? Ja. Altså, det er til og med ja. Neptun, ikke? Altså, der er noget traditionelt. Det har jeg lidt beskæftiget mig. Ja. Men altså, evolutionær astrologi, der er det faktisk det sted, man starter med Pluto. Så det er jo en strid mellem astrologien og astronomien, at den blev degraderet til at være, altså... Jo, det er jo lidt sjovt, ikke? Det med, at man ser det som en degradering. Det er jo bare et spørgsmål om, at man går ind og kigger på nogle fysiske egenskaber og siger, altså, jeg ser det jo ikke som en degradering, at man siger, for Pluto, som blev opdaget i 1930, hvor man allerede fra begyndelsen kunne se, at det her, det er noget andet. Altså, den har en bane, den har en størrelse, den skiller sig markant ud fra det, vi ellers kalder planeter, ikke? Jeg ved ikke, men... Altså, og Ceres, hvad er det nu? Den er større, eller hvad? Ceres er den mindste. Den er kun omkring 1000. Men større end Pluto? Nej, den er cirka halvt så stor. Mindre end halvt så stor, ikke? Og så har du Eris, har mere. En af grundene til, at man tog diskussionen op, det var fordi, da man opdagede Eris, at man fandt ud af, at den var cirka på størrelse, men måske endda større end Pluto. Ja, okay. Og da man så opdagede de her objekter ude i Kuiperbæltet på den anden side af Neptuns bane, så begyndte man jo så at sige, okay, så skal vi jo enten leve med, at vi nærmest får nye planeter sådan hvert andet år, ikke? Eller også skal vi sådan lige tænke os rigtig, rigtig godt om, fordi man jo faktisk ikke havde lavet en egentlig formel definition på en planet, andet det var noget, der kredsede rundt om solen, men det er der ret meget, der gør, ikke? Altså, der er også asteroider at komme ind. Det lavede man så i 2006 i den astronomiske, internationale astronomiske union. Altså, jeg husker, vi talte om første gang, vi mødtes også. Ja. Hvor man gik ind og sagde, okay. Og det sjove var, det faktisk interessante var, at man den indledende definition ville faktisk have gjort, at Pluto havde været blevet ved med at være en planet, plus at vi havde alle det, vi kalder dværgplaneter i dag, faktisk også ville have været planeter. Plus at vi formentlig også ville se, og de er også omfattet øvrigt planeter, der kredser om andre stjerner end solen, men der reducerer man det, så siger jeg, at nu handler det kun om ting, der kredser rundt om solen. Og vi laver den her diskrimination, som hedder, at ting skal kunne rydde op efter sig selv. Ligesom en teenager på sit værelse. Det er med de der haler der. Ja, men det der med, at du siger, at en ting er, at du kredser rundt om solen, det er det ene kriterie, at du også skal være tung nok. Du har fortalt mig det her flere gange, jeg burde kunne huske noget snart. Undskyld. Ja, nu får vi det på bånd, ikke? Altså, ja. Og at du faktisk er tung nok til at gøre dig selv rundt. Ja, det var det. Og den sidste ting, som så skiller en dværgplanet fra en planet, det er, at dværgplaneten ikke er i stand til at rydde op efter, så den er ikke i stand til at rydde sin bane rundt om solen. Og det er de objekter, der kredser i asteroidebæltet, Ceres, og Pluto, Eris, Haumea, Makemake, som kredser ude i Kuiperbæltet, det er de ikke. Så det er det, der er diskussion. Det er stadigvæk kontroversielt, det er stadigvæk noget, man diskuterer inden for astronomien. Ikke? Altså, så det sidste ord er ikke sagt i den sag. Nej, overhovedet ikke. Bare symbolisk betyder Pluto bare ekstremt meget, så det er jo derfor, man lige bliver slidt, men jeg forstår det godt, når du siger det på den der måde. Ja. Men altså, symbolisk bare en kort, fordi ellers synes jeg har lyst til at lave sådan et kæmpe dagslangt program om, hvad Pluto... Ja, så må vi jo lave et Pluto-program, ikke? Og et dværgplanets og asteroide komet-program. Men hvis jeg bare kort skulle sige, så er det vores ubevidste lyst, og det er en kæmpe, kæmpe lyst. Altså, det er sådan sjælens lyst, faktisk. Mm. Så det beskriver, hvorfor vi er her. Altså, det er der, ikke? Det er der, vi er. Det er ret essentielt, kan man sige. Ikke? Og du kan sige, at det er vores dybeste soaring, samtidig med, at der er noget, vi skal opnå i det. Så den er dækket med informationer til os, den her Pluto. Og hvor at punktet overfor, hvor den står, bliver i høj grad inddraget. Fordi det er, også det er jo en generationel planet, ligesom de her ydre er. De er der i lang tid i samme tegn. Ikke? Og Pluto er der i samme tegn i lang tid. Men nogle variationer, fordi... Hvad hedder det? Det bevæger sig. Jo, og vi har jo endnu ikke set, altså vi har jo ikke haft et fuldt Pluto-omløb i den tid, Pluto har været kendt. Pluto blev optaget i 1930, ikke? Ja. Og den er 248 år om at kredse en tur rundt om solen. Ikke? Ja. Så vi har jo ikke oplevet endnu en fuld runde for Pluto, vel? Altså, nej, hvornår blev den opdaget? 1930. Var den så ikke i krebsen, måske? Det er i hvert fald nogle af de ældste. Skulle jeg til at sige fisk, men det er jo noget slud af den her sammenhæng. Altså. Ja, nå, men anyway, så... Så inddrager man så polaritetspunktet, det punkt, der er overfor, og lige i forhold til, hvor det er, man skal hen i det her liv. Så den er meget, meget dyb. Men altså, jeg er da totalt åben for, at
hvordan end man klassificerer det, så har den her energi, den er jo så kommet ud, og vi har gjort noget ved den, og vi har opdaget en del af os selv igennem det. Kan man ikke bare sige det sådan? Det kan man sagtens, jo, fordi altså det, altså hver gang vi får nye nuancer på de ting, vi studerer, og hver gang vi opdager nye elementer i det, så giver det jo en bedre mulighed for at forklare ting, og så kan vi måske også forstå de ting, vi ikke kunne forstå, fordi vi pludselig får et værktøj til at forklare det. Ikke? Altså, det er sådan, jeg mener med, at det er ikke fordi man, nu er vi nødt til at lave astrologien om, fordi vi opdager noget nyt. Det er mere sådan kollektivt, at man bliver klar til nogle nye opdagelser. Ja. Indsigter. Især. Er vi færdige? Vi siger ikke mere. Nej, men det er... Vi er helt stille. Jamen, tror jeg et halvt sekund. Ja, og det er ret usædvanligt i vores selskab, ikke? Men jeg tror egentlig, at vi bare har lagt i ovnen til, at vi skal lave en ekstra fortælling om Pluto og alle de andre ting, som ikke lige er de almindelige planeter, og hvad det ellers er i solsystemet osv. Vi vil rigtig gerne invitere jer til at skrive ind, og det kan man jo altså til min lydenetbedreliv@gmail.com. Nu er vi begyndt at betale penge for at have en e-mail. Gør du også det, Michael? Ja, det har jeg gjort i mange år. Er det rigtigt? Mm. Ej. Ja, undskyld. Okay. Ej, det vidste jeg slet ikke. Nå, men det er simpelthen, jeg ikke slettet nok mails, så kan man pludselig betale for det. Nå, men så derfor så har jeg den e-mail, og den synes jeg, du skal bruge til at skrive, hvad du kunne tænke dig at høre mere om i forhold til det astronomiske og astrologiske. Det kunne være, du vil have en, der skal holde mund, jo. Og det kan være, at der er noget, som gik alt for hurtigt. Det kan være altså, please. Det er et stort problem, hvis vi begge to skal holde mund. Så bliver det bare en time, og det bare er helt stille. Det vil være ærgerligt. Ja. Så ja, det kunne virkelig være fedt at høre din respons lige på det her, fordi det er noget af et eksperiment, at vi tager dig herind. Så. Men tak. Selv tak. Det har været fantastisk. Det var en fornøjelse. Okay, nu prøver jeg altså at gå ud med en melodi.